Kom med mig i køkkenet, for i dag skal vi lave crispy flæsk med sesam på. Vi starter med at skære vores ovnklare ribbensteg i tern. Jeg laver det primært tern, for det går også lidt stærkere. Så tager det ikke så lang tid at frityrestege det hele. Vi starter med at komme vores fiskesauce i, og komme rigeligt med det. Der er cirka 4 spiseske og 1 teske MSG, eller det tredje krydderi. Knorpulver, som jeg kalder det, det er chicken powder. Og der skal cirka 4 teske i, og så kommer jeg sesam i dag. Og goji-dej, altså melblandingen, som gør dem ekstra crispy. Og I kan godt bruge almindelig hvedemel, men der er nok ikke lige så meget smag i. Så kommer jeg en masse solsikkeolie, og I kan også bruge rapsolie. Det er op til jer. Olien skal være varm, før I kommer det i, og